Okay. Kære venner, det er nu et år siden vi sidst var samlet i residensen i Herlev. Der er sket mangt og meget siden da. Nogle har erfaret, at vinterkulden i det høje nord gør, at automobilen ikke vil starte. Andre har trukket erfaringer fra tidligere og bragt akkumulatoren ind i varmen og derved bevaret energien. I det høje nord fandt denne lille del af den danske befolkning ud af potentialet ved bålvarme og pølser i de svenskernes bålhytte. Jeg vil hylde individet i befolkningen, der frygtløst taler om det svenske sprog. Ikke mindst når det danske ski-eventyr medfører mindre brud på legemsdelene af danskernes børn. Forskere har påvist, at sukker på sigt giver børn uro i kroppen, hvilket medfører ærgerlig søvnrytme, ringe kostvaner, mistet evne til at falde i søvn. Samt at børn udviser særligt behov for stimulator i kroppen og elektronisk legetøj eller andet, f.eks. håndholdte billedprojekteren dimser med æbler på. I den perifere del af denne befolkningsgruppes omkreds findes en sådan person, der ikke er afholdende for at kommentere på andre børns spisevaner med sammenkomster, hvor denne gruppe samt andre grupper i vores befolkning var mødt op på denne adresse i en lille provinsby i Kongernes Nordsjælland for at fejre en af gruppernes faste deltagerens 40-års fødselsdag. Evolutionen har ikke nået alle af gruppernes mandlige medlemmer. Et par af dem dyrker regelmæssigt underlige omgangsformer. Deres opførsel minder noget fra dyreverden, eller noget fra en billig fransk film, der skildrer mands glæde ved at knuppe, glide, kramme og holde om hinanden i halvnøgen beklædningstilstand. De finder begge glæde ved denne til tider paringslignende leg. Andre af gruppens individer har taget evolutionen og innovationen til sig. En af gruppens ældre pigemedlemmer har valgt at bruge sin tid på at hige og søge i bogsamlinger og blive uddannet på ny. En anden af de faste mandlige medlemmer fra gruppen har fundet glæde ved at bruge elektroniske sociale netværk. Og en hilsen fra USA. Hej alle sammen. Jeg har det virkelig godt her. Jeg har lige fejret Thanksgiving. Jeg har aldrig spist så meget i hele mit liv. Jeg har været til basketballkamp på Kentucky University. Det er det mest populære hold i Kentucky. Der var 25.000 mennesker, der kom til den kamp. Det var helt sindssygt. Jeg har ikke taget på endnu, hvilket jeg er ret glad for. Alle siger, at jeg er super tynd, fordi de er vant til folk, der er så fede, at de fylder hele gangen, når de går på deres skole og deres fede kærester på vej til timen. Jeg mener det. Vi er begyndt at forberede os til jul. Vi har allerede vores juletræ op. Det er kunstigt. Jeg glæder mig super meget til jul, men det bliver underligt ikke at være hjemme til jul. Det er stadig ikke ret koldt. De fleste dage har jeg ikke min jakke med, når jeg går ud. Vi havde faktisk sne en dag på grund af orkanen Sandy. Ellers er vejret ret godt. Jeg har for nylig fundet ud af præcis, hvad en redneck er. De går med countrytøj, de går ud og jager, spiser de æren, de skyder, og de har en meget kraftig country-accent. Folk her er helt sikkert meget anderledes end danskerne, men de behandler mig godt, og de er gode mennesker. Jeg glæder mig til jer alle sammen igen, når jeg kommer hjem. De kærligste amerikanske hilsner, Christina. Gud bevare Danmark.